Hej allesammen, og velkommen til denne her lille video. Det er faktisk noget, som jeg har snakket om angående en video, som der hedder, eller en film, som der er på Netflix, som der hedder Cuties, hvor det omhandler om, at unge mennesker, eller de her piger, som der er i denne her, de vil gøre hvad som helst for at få likes på deres Twitter og hvad, Instagram og sådan noget, så de er laver nogle meget seksuelle bevægelser og sådan noget. Det har man så lavet en hel film om. Men det, som jeg egentlig vil gerne snakke om igen, det kan godt være, at jeg kommer ind på de samme ting, men samtidig er det ikke. Det er Facebook. Det problemet er med Facebook, det er, at man ligger jo børn er helt almindelig mor eller far eller børn også, som der måske ikke tænker over, at jamen, jeg tager der bare nogle billeder af min familie, søster eller whatever, og så lægger jeg det op på Facebook. Problemet er, det er, at der er rigtig, rigtig mange, som der sætter det op officielt, altså offentligt, så alle mennesker kan gå på Facebook og kigge på dem. De står ikke som privat, de står ikke som, jamen det er kun venner, der kan se det. Og problemet ligger der i, at det nu har jeg en gammel kammerat, som der faktisk gik på Facebook og søgte efter kvinder, og så gik ind på deres profil og kiggede på deres billeder, private billeder, fordi de lå jo bare offentligt. Og så gælder det bare om, at man finder de rigtige kvinder eller piger eller whatever. Han gik efter 18-årige og så op efter til 20-30 år, og så kiggede han på dem og goggede af på det. Det var jo pragtfuldt, at det der folk, som der bruger tid på sådan noget, altså som jeg sagde til ham, hvorfor fanden gør du sådan noget, det er da så klamt. Det er nok det klammeste, jeg nogensinde har hørt. Der er porno op, du kan gå på Google og finde lovlige ting og sådan noget. Åh ja ja, men altså det de er jo så kønne og pæne. Du er syg i hovedet, når du gør sådan noget. Det er sygt at gøre sådan noget. Og det er derfor, jeg har sat mine ting private fra nu af. Og jeg har lagt rigtig, rigtig mange billeder op, og jeg tror faktisk 80% af dem som privat, og jeg har sagt til alle mine venner, at de også skal sætte det privat. Fordi der findes de her ulækre mennesker, som der gør det, og ham her, han gik ind, hvis han fandt en kvinde, som hun så lægger ud, når vi går lige ind og kigger på venner, jamen så finder vi, nå, hun har en søster, den kigger jeg også på, nå, søsteren har en datter på 16, den kigger jeg sgu også lige på, og der er stort set ikke nogen, som der opdager det. Jeg synes simpelthen, det er så ulækkert, og det er jo det samme som Instagram og sådan en del. Det er en verden, hvor det, jamen, man kan se på unge piger, nærmest ikke noget, de står med bikini og sådan noget, og der er ikke en eneste, som der opdager det. Man behøver ikke engang gå the dark web, tror jeg nok det hedder. Man kan bare gå på Facebook eller Instagram og sådan noget, og jeg synes simpelthen, det er så ulækkert. Det er derfor, jeg vil sige til folk derude, at please, når I sætter billeder op, så sæt det privat. Og så en anden ting, som jeg også har oplevet rigtig, rigtig meget, bare fordi jeg er på YouTube, jamen så, jeg synes det er fint nok, når folk skriver til mig, hey, skal vi være venner på Facebook? Så kan jeg så sige ja, fordi jeg synes, personen han laver nogle gode videoer, det er en person, som jeg er en lille smule mere inde i. Okay, det virker fint nok, men når der er en, som der bare har lige set en video, eller noget, en, som jeg overhovedet ikke kender, måske fra anmeldelse af en YouTuber, som jeg har snakket med en gang, og han siger, hey, skal vi ikke være venner? Nej, det tror jeg ikke. Jeg skal altså lige have en lille smule mere af dig, altså noget mere person. Det er en modbydelig tanke, fordi jeg ved, jamen, når jeg først godkender denne her person, så kan han se alt, han kan se, når jeg har fødselsdag, han kan se min mor, når jeg sætter billeder op, han kan se, hvor jeg bor henne, og han kan gøre alt med min private side. Det er derfor, at man har en Facebook, det er, at man offentliggør nogle ting i sin dagligdag og sådan noget. Og det er det, som der er problemet, fordi der er ikke nogen, som der rigtig tænker over, jamen når jeg
godkender en menneske, så skal denne her person gå ind og kigge på nogle ting. Og så er der rigtig, rigtig mange, som der også gør, nå, han er venner med Kasper, jamen, så er det nok en, som jeg også kan være venner med. Og det er også et problem. Jeg har en kammerat, og jeg har faktisk haft nogle rigtig, rigtig mange kammerater, som der bare godkender alle. Jamen, han er venner med David, han er venner med Peter, han er venner med Sofie og så. Jamen, han er venner med tre, som jeg kender. Okay, ham godkender jeg bare. Og det er... Jeg synes, det er mærkeligt. Jeg synes, det er bizarre. Jeg vil egentlig gerne have en forklaring på, hvorfor fanden man godkender så mange. En af dem er jo... Jamen, så er der flere, som har liket mine videoer, eller liket mine foto, når jeg tager en billede af mig selv, når jeg står og piller næse, eller hvad. Igen, det er det der like. Det er så irriterende. Alt handler om likes. Eller at man bare føler sig... Jeg omgiver folk, der elsker mig. Og det synes jeg også er et problem. Skriv ned under, hvad synes I om alt det her? Måske er du selv en person, som gør de her ting. Jeg vil gerne have en forklaring på, hvorfor man godkender folk, som man ikke rigtig kender. Jeg synes, det er mærkeligt. Det er sygt. En eller anden sted, at man bare ser... Der kender jeg du fra YouTube. Jeg har set to videoer. Den ene brækker du der i toiletten, og den anden, det står du... jodler. Ved du hvad, der tager jeg sgu ind. Jeg er personligt... Jeg tager folk, som jeg kender lidt mere. Og hvis jeg så finder ud af, den person, han der er en lille smule fucked up, så fjerner jeg ham. Og hvis han så skriver tilbage, hvorfor fjerner du mig? Jeg synes ikke, det var lige mig, de ting, som du... dele og sådan noget, altså det må man være voksen og så sige sandheden. Men i hvert fald, skriv ned i kommentarfeltet. Husk at give videoen en kæmpe stor like, og husk at subscribe, det vil hjælpe mig utrolig meget. Så vi ses til næste gang. Farvel.